Adidas Adizero Adios Pro 3 er et vidunder af Resco-teknologi. Altså prøv lige at se 39 mm Lightstrike Pro-skum. Og så er det super aggressivt toe-off. Og fornemmer jeg? Kulfiber. Ja, det gør jeg. Der er kulfiberstænger lige her. Den her sko er en fryd for øjet. Men den gjorde mig også lidt nysgerrig. Fordi hvordan måler den her så op imod en sko for, lad os sige, 10 år siden? Ja. Hvor kan jeg finde en 10 år gammel sko? Jeg ved det. Jeg har sådan en fed tidsrejse-widget på mit smartwatch. Prøv at komme med her. Så kan du se, det handler bare lige om at indstille den rigtigt. Og så afsted! Jo, prøv lige at høre. Den her weekend satte Wilson Kipsang en verdensrekord på maratondistancen på 2:03:31 i den her sko. Adidas Adios Boost. Altså, jeg er sådan totalt sådan mindblown, ikke? Altså, sko og mennesker, vi bliver ikke hurtigere. Jeg kan lige så godt sige det, som det er. Altså, vi bliver ikke hurtigere. Hey, mand, det er min sko. Oh, crap. Haha, prøv lige at se her. Det her er toppen af skoudvikling for sin tid. Filosofien i den her sko er sådan set egentlig meget klar. Det er sådan en ultimativ minimalist-sko. 23 mm busskum i hælen og 10 mm drop. Det er altså ikke ret meget, så ordet racing flats er altså ikke for sjov. At sammenligne de her to sko er lidt ligesom at sammenligne en gammel Ferrari med en moderne Formel 1-bil. Og på trods af mængden af skum i Pro 3'eren, så er den stadig 6 gram lettere end Boost. Det her det havde heller ikke været en ægte løbeshop-video, hvis vi ikke havde været en sammenligning. Så vi har smækket de her to sko ud til vores testlab i Skanderborg, hvor du i øvrigt kan få målt dine træningszoner, så klik linket i beskrivelsen for at finde ud af mere. For simpelthen at finde ud af, hvilken en er mest effektiv at løbe i. Og resultaterne var helt vildt forudsigelige. Vi testede begge sko ved 12 og 16 km i timen og fandt en 4-6% forskel i Pro 3'ernes favører. Hvilket er helt vildt meget, men også fuldstændig forventet. Min sko. Udover at kigge på tallene, så kunne Emil faktisk også rapportere, at Boosten var rimelig ubehagelig at løbe i. Fordi der var så lidt skum, så kunne han faktisk mærke overfladen på løbebåndet, hvilket ikke er helt hensigtsmæssigt. Så det er ret vildt, hvor langt sko de er kommet over det sidste årti. Ved du hvad, det er ellers ret vildt, hvor langt vores forståelse af pronation er kommet. Så prøv at se den her video, for at finde ud af, om det er noget, du skal forholde dig til.